Alexander, lige tidligere på året havde vi en snak med dig i Lokalbold, hvor du havde nogle ønsker for sæsonen. En af dem var, at du fik debut i SAS-ligaen. Det skete så i Silkeborg. Ja, det var da super fedt at få sin debut i SAS-ligaen. Det er jo noget, man har drømt om som helt lille, så det var da super fedt. Kom det så lidt tidligere, end du havde regnet med? Det var allerede i marts måned, du fik debut, altså, og du havde bare håbet på i løbet af sæsonen. Ja, det kom det lidt tid, synes jeg. Altså, nu har vi så haft et par karantæner og skader, så fik muligheden for at være med i truppen. Og så da chancen var der, så må det bare gå ind og gribe den. Hvordan ser du så muligheden for yderligere spilletid i SAS-ligaen i løbet af sæsonen? Det er lidt svært at sige, men jeg vil bare gribe mine chancer det, jeg får. Så det er vigtigt, at man ikke stiller sig tilfreds med at få det. Det er vigtigt, at man først nu eller begynder at klippe på for nu af også. En anden spiller, der også fik debut i SAS-ligaen i går, og også en teenager, det var Patrick Pad Hansen. Og hvad hedder det, samtidig også på banen var Marcel Rømer, så I havde faktisk tre teenager på banen samtidig. Hvad er din kommentar til det? Jamen, det er flot, at de HB Køge tør at tro på de unge, og især trænerduen tør at tro på dem, så det er vigtigt for os, at vi viser, at vi kan være med deroppe, så det er super flot. Hvad er den økonomi, man har i HB Køge? Ser du så HB Køge som et muligt bedre springbræt for unge spillere end andre SAS-ligaklubber? Ja, det er da klart, at økonomien er da ikke lige så god som f.eks. FCK og Brøndby, så det giver da muligheden for de unge spillere at vokse der. Så det synes jeg da helt sikkert, det er. Okay. Ifølge de oplysninger, jeg har i hvert fald, der er du den hidtil yngste spiller, der har haft debut på SAS-ligaholdet i HB Køge. Hvad er din kommentar til det? Jamen, det der var en ekstra bonus, altså. Det er som sagt super fedt at få sin debut, og jeg har været i mange år i HB Køge og er utrolig glad for at være her, så det er da bare ekstra bonus. Hvis vi her til sidst lige skal bede om at lege spormand for et kort stund, hvem tror du så eventuelt kunne blive den næste teenager i HB Køges SAS-ligatrup? Åh, det er svært at sige. Der er mange, der synes, vi har mange mulige emner på U19-holdet, men ja, det er ikke svært at sige. Mathias Nielsen har gjort det godt her på det sidste, så han kunne være en mulig næste. Han kunne være en mulighed. I hvert fald, vi vil ønske dig tillykke og håber på, at der bliver endnu flere spilminutter til deres SAS-ligaen. Tillykke med det her, Alexander. Tak for det.